USA's interesse for Grønland har vist, at det ikke er i vores interesse at have en større afhængighed af amerikansk indflydelse i Grønland. Jeg synes helt klart, at vi skal have et tættere samarbejde. Ikke at vi skal give helt slip på Danmark, eller vi skal give slip på Danmark. Så ja, jeg synes, vi skal have et samarbejde med USA. Måske på nogle områder, måske inden for noget handel og eksport af varer, og lidt mere turismeorienteret, hvor vi kan få flere turister til landet, tænker jeg, kan være godt. Men ikke så meget mere militær, end det vi har nu, tænker jeg. Jeg synes, at man skal være åben for at samarbejde, man skal være åben for udvikling, man skal være åben for nye muligheder. Ikke hermed sagt, at man skal være dum og ikke at se mulighederne. Men jeg synes også, at vi også skal kigge lidt tilbage i vores eget bagland og sige, jamen, hvad er det, vi gerne vil.